Du kan godt komme ind, når du har bestemt. Og roligt. Du får mange kaffe på holdet. Isolerer du. Der ser du på hans hoved ud til den ene side, isolerer der. Bare sidder og tryk på hans hoved, og så tilbage. Så han kommer til at arbejde. Thank you.